Christian, wat grei gjennomkjøring, skal vi si det? Ja, det synes jeg vi er klart bedre enn OB i dag, og der det fortjent 4-1 sejr. Kunne have været med os, hvis jeg havde været lidt mere effektiv, men alt i alt en grei gennemført kamp, solidt. Målene dine, igjen så klinker på passning fra Polen, den fin. Ja, den var fin. Og så straffe, der vet vi jo du aldri bommer. Ja, det lige før, ja. Så der er effektiv, og det var jeg også i dag, så det var fint, jeg fik lov at Mike at sparke det. Snakket litt med Mike før, eller et par dager siden, så spør vi noen om noen ekstra. Fordi at det de dansker som kommer og spiller, hvordan tenkte du det? Var det viktig å slå Aalborg selv om det var en treningskamp? Ja, det var litt mer for spillet måske. Litt ære også. Og norsk fodbold har måske ikke det helt beste ry i Danmark, så derfor var det ekstra dejligt lige at få sat punktum med det og få vist dem lidt anderledes. Så det var fint. Og nu er du virkelig sige målmæssigt. Ja, det løsner lidt i dag også, så det er fint, og jeg håber, det fortsætter.